Hvad så alle sammen, det er Krille tilbage med en ny video. Som I kan se, er det nok ikke et spil, men det er, hvordan I optager jeres spil. Til jer, der rent faktisk gerne vil optage jeres spil, og så lærer jeg i dag, hvordan man optager det. Det program, jeg bruger, er OBS, som I kan se på skærmen lige nu. Og det er faktisk et meget godt program. Så det første step er for at bruge OBS, det er nok at installere det. Hvis I allerede har OBS, så bør det stå på skærmen lige nu, hvor I skal gå hen. Men nu installerer jeg bare lige OBS sammen med jer, til jer, der ikke har det. Så når I kommer ind på den her skærm, når I trykker på det første link, I ser, så skal I trykke på den her download, og så skal I gå ned. Det er, hvis I har Windows. Jeg tror, det er lige meget, hvilken Windows-version du har. Men hvis du har en anden software, du bruger til f.eks. Mac eller Linux, så skal du trykke på det mærke, du bruger, f.eks. Mac eller Linux. Nu tager jeg bare OBS Classic, fordi det er den, jeg bruger, og det er den, jeg har mest erfaring med. Så nu skal vi lige installere OBS først. Det er en meget god start. Så åbner vi den lige sammen. Okay, så har vi det installeret nu. Så du skal bare lige sige, ja, jeg vil lave en pakke med djævlen. Bare rolig, det installerer ikke et eller andet ny browser eller noget, og det gør ikke om på din computer. Men hvis I godt vil være ekstra sikre, så bare læs igennem den, ikke? Så skal vi bare installere det. Yes. Og så bare finish, og så bare lad den her være checked, fordi så åbner den bare automatisk for os. Okay, dejligt. 2 sekunder, sorry. Der skal... Hvor fanden blinker den sådan? Nå. Wow, hell. Sådan der. Okay. Så kan vi bare gå og lukke browseren, fordi det behøver vi ikke mere. Så har vi OBS her. Jeg har det allerede installeret, så... så derfor har jeg alle dem her. Men den I bør starte med, altså under scenes, det bør bare være ved scene. Nu lad os bare som de der ikke er der. Men så ind under sources, så er der ikke noget. Og det er fordi, at I ikke har nogen sources. Så lad os lige starte med at finde en source, vi godt vil bruge. Nu tager vi for eksempel Minecraft som et eksempel. Sådan der. Så nu åbner vi lige Minecraft. Sådan der. Nu skal bare lige have lov til at åbne. Og undskyld, hvis min mus den blinker lidt. Jeg ved ikke, hvorfor det sker. Men det gør ikke nogen forskel på tutorialen her. Okay, så skal vi bare lade Minecraft åbne lidt. Og når dit spil er helt åbnet, så skal du minimere det. 2 sekunder, skal lige... Sådan der. Du skal ikke lukke spillet, du skal minimere det. Nu tager jeg Minecraft som et eksempel. Du skal bare trykke på den her lille ting. Hvis du har et andet spil, som ikke har den her lille ting, så skal du trykke på Alt-knappen, og så Tab-knappen. Tab-knappen er den knap med de der 2 pile, der peger 2 forskellige veje, og så skal du bare trykke på dem på samme tid. Og så bør den bare lukke, og så holder bare den i baggrunden. Okay. Så nu har vi Minecraft åbent. Så trykker du ind under sources, så højreklikker du. Så har du en mus ind over add, og så går vi ned under game capture. Og når vi er inde under game capture, så kan du bare skrive Minecraft. Rigtig godt stave. Og så kan du bare finde den her. Så kan du finde den ting, du godt vil optage. Nu siger vi bare Minecraft. Og hvis du godt vil bruge en hotkey, altså en knap, som gør, at det automatisk sættes over på Minecraft, så kan du bare... Nu tager den F12 som standard, men ellers kan du bare trykke på L, eller I, eller K, eller et eller andet. Men nu tager vi bare F12 med det der. Men nu ser vi bare Select Application. Det her, det er lidt lige meget. Det er rent faktisk ret lige meget. Men så gør vi bare sådan der, og trykker vi OK. Og nu prøver vi Preview Stream. Sådan der. Skærmen er lidt lille, men det er på grund af, at den OBS optager den optager ikke bare kun skærmen, men den optager sådan hele din skærm, men den ser kun Minecraft. Så nu prøver vi lige at gøre Minecraft lidt større ved at trykke på den her deroppe. Og så kan vi bare minimere det. Og
nu skal vi gå ind under settings. Hvis I hellere vil have det her på dansk, så kan I bare finde det ind under language. Og så bør dansk også være her. Nu må jeg lige se, om jeg kan finde den. 2 sekunder, så der. Sådan er dansk. Nu sætter den godt nok på engelsk, fordi nu er resten af den her tutorial der på engelsk, så yes. Nå. Men nu kommer det lidt mere kompliceret. Og det er ikke bare kompliceret. Den her lille ting, hvis I godt vil optage, så anbefaler du at sætte den op på 30.000. Men hvis du har en meget dårlig computer, som ikke kan klare det, så skal du bare sætte den ind på ned på 1000 eller 10.000. Jeg vil bare sætte ned på 10.000, men nu sætter vi bare op på 30.000 for min skyld, ikke? Det er først en god tommelfingerregel til det er, du skriver først til 30, og så bare 3 nuller bagved. Det er det eneste. Okay, så trykker vi apply, og hver gang du laver et eller andet nyt inde i de her indstillinger, så skal du bare trykke på apply. Det her, det skal jeg bare lade være i fred, det er fint nok. Så lige nu har jeg sat den på livestream, men nu ser det bare på file output only, og det er her, og det er når den optager. Nu skal vi finde et sted, hvor vi skal lade den her optage. Så det jeg normalt vil gøre, jeg vil finde min største harddisk, og den måde du kan gøre det på er under den PC. Og nu kan vi for eksempel se, at den her, den har 28 GB ledigt, den har 13 GB ledigt, og den her, den har 1,5 terabyte. Jeg vil tage den med 1,5 terabyte, fordi 1 terabyte er 1024 GB, så vidt jeg husker. Så jeg vil tage den med terabyte. Men bare find de største harddisk. Og bare lige en ting, videoer fylder rigtig meget. Nå, men så finder vi bare den harddisk, vi godt vil bruge. Og så laver vi en ny mappe. Vi kalder den, vi skal bare kalde den video optagelse. For helvede mig, Christian kan finde noget stave i dag. Optagelser, sådan. Og åben. Sådan. Og så hernede kan I sige, hvad der er filerne skal hedde. Altså bagved for eksempel, nu siger jeg bare, min video skal hedde optagelse. Og hernede kan du vælge, hvad for en filstørrelse den skal. Jeg anbefaler mp4-filer, så den trykker vi bare på. Og nu ser vi bare gem. Okay. Og så er vi det på plads. Så ser vi video. Ja, bare sige ja. Og så kommer man på, hvor stor din skærm er. Og den måde, du finder ud af det er, nu trykker vi bare lige på den der. Det er fint nok. Den har gemt vores indstillinger, hvis det er I husket at trykke på apply hver gang. Nå. Men så højreklikker I bare på jeres skrivebord lige her. Det er lige meget, hvor I gør det. Bare ikke inde her, men bare ud her. Og trykker på skærmindstillinger. Okay. Så skal du gå ind under avancerede skærmindstillinger. Og nu har jeg 2 skærme. Lad bare som om den her, den ikke er her. Men nu tager jeg bare den her skærm. Og den skærm, du har, den bør lyse op eller et eller andet, hvis det er Windows 10. Nå, den har han en farve, hvis du har for eksempel 2 skærme. Nå, hvis nu siger bare, at du har en skærm. Og det er den her. Så er det, at så kan du trykke herinde under opløsning. Og det, der står anbefalet ved, er din skærmopløsning. Det hvor stor din skærm er. Så yes, så kan jeg bare trykke heroppe. Og kan vi gå tilbage til OBS. Nu har jeg 1920 gange 1080. 2 sekunder, skal jeg lave en video. Sådan der, og det har jeg allerede. Det er en sådan anden måde at gøre det på. Det er også bare at trykke på monitor. Og I skal ignorere det, der står dernede. Det er monitor, og så indstiller den med det samme. Men hvis I nu har en computer, der ikke kan trække... hvis I nu spiller et spil, der kræver meget CPU, altså en rigtig god CPU og meget stærk computer, i forvejen, men I vil stadig godt optage, fordi I kan godt køre den nogenlunde. Så nu tager vi Battlefield for eksempel. Så kan I sætte indstillingerne ned her. Det er min Camtasia, det skal jeg ikke op. Det skal jeg ikke tage op. Men nu tager jeg... Men skal bare få Minecraft til det, hvis det er, man kan det inde i under options. Nu skal jeg bare lige se, om jeg kan. Det kan man faktisk ikke. Nå, altså. Øv. Nu tager vi et spil, som kan det her. Nu åbner vi... Hvad fanden skal vi åbne?
Lad os åbne Diablo. Lad os åbne Diablo 3. Okay. For eksempel, jeg vil godt optage, nu siger vi bare, at jeg vil optage Diablo 3, men nogle gange, mens I optager, skal jeg lige sige, hej Minecraft. Men nu siger vi, at jeg optager, og nogle gange, så vil der stå hernede, CPU, du bruger for meget din CPU, ikke? Og den anbefaler, du sætter indstillingerne ned. Så, for fanden tager så lang tid at åbne fucking Diablo. Rip. Og sådan der. Okay. Så nu åbner vi bare lige Diablo. Og Diablo er nok også en af de spil, der kræver lidt CPU. Og hvis du har en computer, der ikke er særlig stærk, så anbefaler jeg, at du sætter opløsningen ned på spillet. Og så også på din optagelse, fordi det kræver ikke så meget CPU-styrke. Og hvad nu der hedder, så det er meget godt. Og det var en ting, jeg også opdagede, og jeg oplevede meget, at min video ville lagge, hvis jeg for eksempel optog Battlefield 4. Så så jeg over på min anden skærm, og så jeg, den siger, at det bruger meget CPU. Så skal jeg bare lige færdig med det her. Yes. Jeg er ligeglad. Så går vi under nogle indstillinger her. Options. Ja, sorry med det der. Så siger vi bare full screen, okay? Og hvis du nu har en computer, der ikke er særlig god, så anbefaler at du sætter indstillingerne lidt ned. Det jeg vil gøre, er at sætte ned på 1280 gange 720. Så bare apply. Okay. Ja. Se, nu du ser det lidt grimmere ud. Nu ligner næsten, man spiller på en kartoffel. Men hvis I vil optage det, så bliver man bare nødt til at leve med det, I guess. Så nu vil vi bare lige optage Diablo. Så nu siger vi bare Diablo 3. Okay, sådan der. Og så fjerner vi bare lige Minecraft. Og nu hvor vi har ændret det inde på Diablo, så prøv at se her. Fordi at jeg har 1920 x 1080, så vil den kun optage 29 x 1080, men den stadig optage inden for Diablo. Så det vi gør, er, at vi går ind under indstilling igen, så går vi under video. Og så siger vi 1220, tror jeg det var, gang 720, eller var det var 1280, Christian, det var meget godt husket. Sådan der, apply. Okay, så ser vi stop preview stream. Nu er det godt nok sort, men nu prøver vi lige at gå ind under Diablo igen. Og så optager den sandelig igen. Hvis det her sker for jer, så kan det fikses meget nemt. I kan bare lige gøre sådan her. Så gør jeg lige den her lidt mindre. Og den måde I gør det på er at gå ind på edit scene. Og så kan I bare gøre sådan der. Og så optager den i skærm. Hurra. Sådan der. Det er sådan det vil se ud. Det er ikke det pæneste vel. Men det gør at optagelsen bliver mere smooth. Og at og det ikke lægger så meget. Nå. Men mindre hvis I har en eller anden sådan drømmecomputer, der bare fungerer perfekt, sådan topform, så kan I godt sætte den på 1920 x 1080, men jeg anbefaler, at I sætter hvad den har opløsningen ned, hvis det er, at hvis jeres spil lægger på optagelsen. Nå. Så er vi det på plads. Så er der selvfølgelig lyd. Det er bare, hvor lyden fra jer vil komme. Nu har jeg en Blue Yeti mikrofon, men hvis jeg nu prøver en mikrofon på mit headset, så er Logitech G35, eller mikrofonen på min kamera. Jeg anbefaler, at I får fat i en nogenlunde mikrofon, fordi en god video vil, altså normalt så vil man gå efter kvalitet. Man vil gå efter videokvalitet, men også meget efter lydkvalitet. Lydkvaliteten på min video er nogenlunde. Men hvis der for eksempel er en eller anden baggrundsstøj, for eksempel fra min computer hele tiden, så vil folk ikke kunne se jeres videoer så meget, fordi folk kan ikke lide
baggrundsstøj fra en computer, vel? Men min computer, det er en meget larmende computer, så det kommer jeg på bagefter. Men nu siger vi bare, at vi bruger min Blue Yeti mikrofon, ikke? Og det her kan I lige så godt bare ignorere. Mindre hvis I ikke vil ignorere det, men det er ikke noget, der kommer til at være i den her, hvad der hedder, tutorial. Hotkeys. Det er hvad for nogle knapper, I vil bruge til forskellige ting. Jeg streamer også nogle gange, så jeg har for eksempel knapper til, når jeg skal streame. Jeg har en numpad, så det er meget heldigt, at jeg kan bruge den, i stedet for at bruge mit normale tastatur. Men nu siger vi bare, at jeg vil streame en video. Så tager vi bare numpad nummer 9 for at starte stream, og numpad nummer 8 for at slutte streamen. Og nu vil jeg bare starte med at optage. Altså i stedet for at trykke på optag, hvilket er meget irriterende, fordi skal du også klippe i videoen, for at det vil virke rigtigt, så kan du bare trykke på en knap for at det optager, og du behøver ikke, du skal selvfølgelig have programmet åbent for en optager, men du må godt have det minimeret og vende på et andet spil, og så virker optagelsen stadig. Og så bare ikke råd, vent normalt sådan 2 sekunder, før jeg begynder at snakke, eller også så optager den ikke det første, og så vil det bare lyde som klaphatte, når jeg optager, og det er ret irriterende. Nå, anyway, nu siger vi bare, at vi vil have numpad 6 til at være optag, og numpad 5 for at stoppe optag. Det her, det er bare for replay. Det er lidt lige meget, så det kommer jeg igen på. Advanced. Det her, det er lidt lige meget, tror jeg. Men hvis det bliver et problem, så kan I bare sige til, og så skal jeg nok gøre noget ved det. Den her lige meget. Den her er jeg meget glad for. Det er Microphone Noise Gate. En noise gate er noget, som er sådan, hvis du har en larmende computer, som jeg har, så bruger jeg en noise gate. Og min noise gate, den gør, at min lyd bliver først optaget, når lyden kommer over et specielt punkt. Så nu så jeg bare ind på preview. For eksempel, nu kan I se, det her, det er når det er, at under den her, ikke? Så stopper den med at tage lyden. Og imellem dem, så er der sådan lidt tid, hvor den ikke optager. Og så det her, hvor man kan høre lyden igen. Så for eksempel, nu siger vi bare, at vi sætter den her hele vejen ned, fordi nu har vi ikke en særlig larmende computer. Hvis du ikke har en særlig larmende computer, kan du bare sætte den hele vejen herned. Og det er anbefalet, at der er 5 tal imellem de her to. Nå, og det her, det skal altid være højst, og det skal altid være lavest. Nå, lige meget. Men som I kan se, så det her er ikke godt nok, fordi I kan stadig høre med computer. Fordi jeg har en ret larmende computer, og det sætter meget baggrundsstøj, så man sætter normalt den her lidt op. Så der. Jeg kan ikke få noget matematik lige nu. Vent, sådan der. Okay. Så den vil ikke optage så meget af min computers baggrundsstøj. Det er kun, når jeg snakker, at man kan høre min computer, og det er ikke så meget. Men hvis jeg har en ekstremt larmende computer, så skal jeg bare sætte den her op. Og så anbefaler jeg, at og så skal I sådan finde ud af lige akkurat, hvornår at man ikke kan høre det, og sådan noget. Men nu sætter jeg den bare lige herned igen. Sådan, jeg tror, det var her, hvor jeg havde den lige før. Så er den der. Ja, og det er det scene switcher. Det er lidt noget anderledes noget. Det er for eksempel, hvis du vil optage flere forskellige spil på samme tid og sådan noget. Nå. Jamen, det var så min tutorial. Nu vil jeg bare prøve at optage med de her råd, jeg har givet jer. Og så ses vi lige om lidt. Hej. Det her, det er bare testoptagelse til min video, ja. Og som I kan se, så går det faktisk okay. Der er ikke noget problem her. Og det kører smooth. Og lige nu så kigger jeg over på optagelsen, og det ser okay ud. Der er ikke noget lag eller noget. Så ja. Som I kan se, også selvom der skete en masse, der lige skete på samme tid, så kørte det stadig smooth. Så ja, der virkede fint. Men lad os prøve med et andet spil, som kræver endnu mere CPU-styrke, og det er selvfølgelig legendariske Battlefield. Og som I kan se, så er det heller ikke noget problem i Battlefield.
Det går faktisk okay. Så ja. Jeg tror, min råd har virket okay. Så til, hvis I synes, min råd har virket. Som altid siger. Okay, det var her. Og den er færdig. Sådan der. Går vi over til den her. Og så lægger vi gulvet i der. Ja, den holder langt bedre på varmen. Ja, den holder en milliard bedre på varmen. Det er ret god til det der. Okay, så skal vi bare have 16 guld. Har nok til det? Det har jeg skam. Jeg skal også have min papir. Konnichiwa.